Lige nu sidder jeg i en park i Berlin. Det er et område, der hedder Olivierplatz, og det ligger omkring 500 meter fra det hotel, som jeg bor på. Jeg har lige købt mig en orangerina, som er sådan en mega lækker appelsinsodavand, og så den her mega lækre fersken. Jeg ankom i går aftes, og jeg nyder virkelig at være her, altså. Og det er bare så godt vejr, og det skulle blive endnu bedre vejr i morgen, så det kunne jo ikke blive bedre. Jeg har ikke rigtig nogen planer i dag andet, end at jeg bare skal ud og udforske byen. På en restaurant, der hedder The Big Dog. Jeg har lige fået min mad. Jeg har bestilt sådan en vegansk hotdog, men det er en gulerod derinde i. Og så er der sweet potato fries omme på og sådan noget. Jeg glæder mig til at smage. Jeg har lige været henne på hotellet for at skifte tøj, og nu skal jeg finde mig noget aftensmad. Okay, wow. Det ser virkelig lækkert ud. Det er en vegetarburger med pomfritter. Næsten 3.000 skridt, og jeg er død. Og det er mine fødder desværre også. Kom on. Wow. Jeg snakker ikke med så mange mennesker. Men godmorgen. I dag der skal jeg til Kreuzberg, og jeg har ikke besluttet mig for, hvad jeg skal der endnu. Jeg tror bare, jeg skal spise noget frokost på en café og besøge nogle parker og se området. Jeg har været der før, men det er et skønt område, så jeg tænker, at jeg vil bruge det meste af dagen der i dag. Jeg har lige sat mig på en indisk restaurant her i Kreuzberg, fordi jeg virkelig skulle bruge toilet faktisk, men man skulle købe noget for ligesom at få lov til at bruge deres toilet, og jeg var ret desperat. Ikke at det ikke er lækkert, fordi det jeg har fået ser virkelig godt ud, så det bliver spændende. Jeg har bestilt 2 veganske samosaer. Jeg sidder lige nu i Victoria Park. Det er så varmt i dag. Det er vitterligt 38 grader. Så jeg har lige søgt lidt skygge, fordi at det er virkelig varmt. Jeg har virkelig, virkelig meget lyst til en god iskaffe. Og jeg må ærligt indrømme, at jeg synes, at man får den bedste kaffe i Berlin på Starbucks. Så jeg overvejer lidt at tage tilbage mod hotellet, fordi der ligger en Starbucks nogenlunde i nærheden. Og så vil jeg lige kunne sætte mig i en park og drikke den og tegne lidt i min bog. Så det tænker jeg egentlig, at jeg gør. Her til morgen har jeg bare gået rundt og gået rundt og gået rundt og shoppet lidt. Jeg har været i nogle genbrugsbutikker og sådan lidt forskelligt, og det har været mega dejligt.
fik mit Starbucks. Det synes jeg er den bedste iskaffe i Berlin. Og så har jeg også bestilt en vegansk italiensk sandwich. Jeg ved ikke, hvad der er inde i. Tomater og grøntsager. Dejligt. Nu går jeg hjem i bad. Jeg har lige brug for at sige én ting, og det er sådan set ligegyldigt, om man er i udlandet eller om man er hjemme i Danmark. Men jeg kan altså helt klart anbefale at gå ud og spise på restaurant med sig selv eller på café for den sags skyld. Det er så hyggeligt, og der er absolut ingen skam i det. Altså, jeg synes virkelig, at vi skal normalisere det. Jeg synes, det er så hyggeligt, og jeg kan virkelig anbefale det. Det er sent om aftenen, og det er næsten så mørkt, at jeg ikke engang kan læse, hvad jeg har skrevet. Men jeg vil bare rigtig gerne lige læse op, hvad jeg har skrevet i min dagbog her til aften for jer. Endnu en perfekt dag i Berlin. I dag tilbragte jeg det meste af min dag i Kreuzberg, efterfulgt af en afslappende eftermiddag i Olivia Park med min velfortjente havreiskaffe og veganer sandwich fra Starbucks. Mine fødder er smadret, hvilket føles pinligt at indrømme, men sagen er bare, at uanset hvilket fodtøj jeg har på, får jeg altid vabler. Og denne gang under begge fødder, lige på mine stakkels trædepuder. Men nok om mine ødelagte fødder. Det har været en fantastisk dag. Jeg spiste aftensmad på en rigtig hyggelig italiensk restaurant ved navn Gusto. Den slår ikke Ciao Ciao i Helsingør, men oplevelsen var drømmeagtig, som lige ud fra en film eller en bog. Til hovedret fik jeg pasta penne med kapers, tun og tomatsauce. Mmm, sehr gut. Og til dessert min yndlings tiramisu. Det hele blev indtaget samtidig med at slugte flere kapitler af Spis, Bid, Elsk, bogen jeg læser for tiden. Det var så romantisk. Det lyder skørt, for jeg var jo alene. Det var bare mig. Men det var virkelig romantisk. Det var en date med mig selv. Lidt inden jeg blev færdig med al den skønne mad, satte en tysk kvinde ved navn Edith sig ved mit bord. Hun var så sød. Hun bor i området. Vi snakkede både tysk og engelsk. Dog mest engelsk, selvom jeg virkelig prøver at få brugt mit tyske og lære mere. Edith var bare prikken over i'et. Hun gjorde oplevelsen det mere speciel. Nu sidder jeg i en lille kirkepark tæt ved mit hotel, og jeg smutter snart hjem i seng. Det er også næsten helt mørkt nu. Godnat. Slut. Hjem i seng. Denne her mega fine café/bageri, som hedder Seid Fyr Brot, var bare så god. Altså, jeg kan virkelig anbefale det. Det smagte så godt, at I lavede den bedste chokoladebolle i verden, det den I ser der. Altså, det var så god. Lige nu er jeg på vej hen til en bogcafé, som hedder SheSet. Lige nu sidder jeg på en bistro og får en sodavand. Lige om lidt så skal jeg tatoveres af Victor Tattoos. Jeg er blevet tatoveret af ham før. Det er ham, der har lavet min fisk og mit R. Han laver de flotteste tatoveringer, synes jeg. Og jeg glæder mig mega meget. Ja,
Lige nu sidder jeg på en thai-restaurant og har bestilt en Sprite og nogle spring rolls, eller summer rolls, tror jeg det hedder. Jeg har besluttet mig for, at jeg gerne vil spise aftensmad på den der burgerbar, der ligger tæt på mit hotel. Så jeg får bare lige en appetizer, fordi jeg er virkelig, virkelig sulten. Men det var så skønt at blive tatoveret af Victor. Han er så sød, og jeg er mega glad. Jeg tog vitterligt tilbage mod hotellet for at spise burger, og nu endte jeg med at bestille dumplings på en nudelrestaurant i stedet for på vejen hjem. Så nu har jeg sat mig i en virkelig dejlig park. Jeg har også købt en citronsodavand. Okay, wow. Jeg har bestilt dumplings, som er vegetariske, og en agurkesalat med tofu, og så har jeg min limonsodavand. Fuck, det ser lækkert ud. En ting, som jeg har fundet ud af, er virkelig skønt, når man rejser alene, er den her frihed, man har. Jeg kan gøre lige, hvad jeg vil, når jeg vil. Jeg kan gå hjem, jeg kan tage ud, jeg kan spise nudler, jeg kan spise pizza, jeg kan gøre lige, hvad jeg vil. Og udover det, så synes jeg også, det er virkelig fedt, at man på en eller anden måde bliver tvunget til at snakke med fremmede mennesker, fordi man jo ligesom er alene. Og ikke, at man bliver tvunget til det, men det er bare som om, fordi man er alene, er folk mere tilbøjelige til at snakke til dig, eller sætte sig ved dit bord, eller sådan... Generelt bare kommunikere mere, og det synes jeg virkelig er hyggeligt. Godmorgen. I dag skal jeg hjem, og jeg sidder lige nu på den café, jeg sad på i går, fordi det her er seriøst den bedste chokoladebolle, jeg har smagt i mit liv, så jeg skulle bare have den igen. Og så har jeg også bestilt en lille sandwich, og en iskaffe og en limonade. Det er lidt meget, men jeg skal også sidde her i hvert fald i en time eller to, fordi at der er lidt tid til min bus går. Ja, vi fanger ikke damit an. Ach, nej, vi kan... Her til sidst, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at du så med. Og så vil jeg virkelig anbefale det her med at rejse alene, og håbe, at jeg har inspireret nogle af jer derude til måske at prøve det af en dag. Man skal selvfølgelig passe på sig selv. Det er mega vigtigt, at man skal tænke sig om, men... Umiddelbart har jeg egentlig fået et indtryk af, at så længe at man passer på sig selv, så er det altså ret trygt at være de fleste steder i Europa alene. Jeg håber, at jer, som måske hopper ud i det, får en sindssygt god tur, og så håber jeg også bare, at I har haft en mega god sommerferie, og at I nyder resten af sommeren, og ja, så håber jeg også, at I har det godt. Vi ses forhåbentlig meget snart igen. Hej hej!